Jeg vil nu fremlægge om dansk udenrigspolitik fra 1914 til i dag, og jeg hedder Christina Toler fra 3H. Jeg vil gerne igennem 4 spørgsmål, og det første er, jeg vil komme ind på, er, hvad der kendetegner dansk udenrigspolitik fra 1914 til i dag, og herefter, hvordan Danmarks forhold til Tyskland påvirker udenrigspolitikken i den tid, og hvordan man ser på samarbejdspolitikken med eftertidens øjne, og til sidst, hvilke konsekvenser bruddet af neutralitetspolitikken havde for Danmark i eftertiden. Fra 1914 til 1943 var det mellemkrigstiden, og Danmark førte en tilpasningspolitik. Man tilpassede sig magterne, og generelt var det de store omkringliggende store magter, man tilpassede sig, og det gjorde Danmark specielt efter den fik en status som småstat, da den tabte Holsten og Slesvig. Og Tyskland sås her som en hovedtrussel, og derfor var det den Danmark tilpassede sig mest. Fra 1945 til 1989 førte Danmark en samarbejdspolitik og en fodnotepolitik. Danmark var tvunget til at vælge side, da den var bange for at blive angrebet af Sovjetunionen, og den valgte USA blandt andet på grund af Marshallhjælpen, og det fik den også til at blive medlem af NATO, og verden går her gik fra multipolaritet til bipolaritet, hvor det er Sovjetunionen og USA, som er hovedmagterne, og i det her periode foretager Danmark et lille skridt hen mod en mere aktiv udenrigspolitik i forhold til den tidligere neutralitets- og tilpasningspolitik. Fra 1989 til 2008 går Danmark fra at føre en passiv udenrigspolitik til en aktiv en, og her er verden præget af unipolaritet, og i den her periode ser vi en meget øget deltagelse i internationale organisationer, f.eks. NATO, FN og EU, og politikken er meget præget af det tætte samarbejde med USA. For eksempel så går man ind i Irak med USA på trods af FN's ønske om ikke at deltage, og her kan man sige, at man ikke er bange for at gåseøjne trodse magterne. Hernæst kommer jeg ind på, hvordan Danmarks forhold til Tyskland har påvirket udenrigspolitikken, hvor man i bilag 4 i en erklæring af Folketinget af Alsing Andersen, som er forsvarsminister, så siger man, at han skriver, at regeringen måtte afvise oprustningspolitikken. Og her er det fordi, at Danmark prøver at tilpasse sig i Tyskland, og det Mundske system. Altså det Mundske system går ud på en tilpasning til Tyskland, og det er det, man mente, at en oprustning ville gøre Tyskland opmærksom på Danmark, og det havde man ikke interesse i. Man vil gerne beskytte befolkningen, som der står. Og igen her er synet på Danmark som et lille land, som ikke kan gøre noget. I bilag 6 kan vi se, at Danmark bliver oversat eller besat af Tyskland, og kongen og regeringen skriver om det her i en proklamation, hvor de blandt andet bekræfter dette, og så siger de, at den danske regering vil forsøge at sikre det danske folk og vort land imod de af krigsforhold følgende ulykker, så deres hovedopgave er at beskytte det danske befolkning. Og så derefter på dagen, så kommer den med et svar på den tyske memorandum, hvor den siger, at det tyske betrædelse af dansk jord ikke er sket i fjendtligt sindelag, og at den ikke har i hensigten at udskride Danmarks integritet eller politisk afhængighed. Her er Danmarks samarbejde med Tyskland på den her måde, altså at de faktisk accepterer, at Tyskland har besat Danmark, og at Tyskland ikke overtager regeringen. Det er fordi, at de begge to har interesse i det. Altså Danmark vil gerne være intakt efter krigen og undgå en nazistisk regering. De vil også gerne beholde de offentlige institutioner og beskytte de danske jøder og modstandsfolk fra at blive dræbt osv. Imens Tyskland ikke ville bruge flere unødige kræfter på Danmark, imens den kunne bruge det på at besætte andre lande, og den havde aftaler med Danmark om fødevareleverancer, så derfor er den villige til at lade det danske regering forblive, så længe de tyske tropper i det land i landet sikres. Men som vi i bilag nummer 5, som er et billede fra augustoprøret i 1943 kan se, så har der været en stigende omfang af sabotage i Danmark, og de tyske krav, der har været nogle tyske krav om dansk indgriben,
og der har været oprør i befolkningen, og derfor kom de her krav, og det her regeringen siger nej og går af, men der sker stadig forhandlinger gennem, altså med samarbejdspolitik og forhandlingspolitik med Tyskland igennem departementschefstyret, som ikke nu hænger sammen med regeringen på det her tidspunkt. I det gennemgående bilag for det her spørgsmål skal man også huske, at den danske regering skriver det her ud til det offentlige, altså til folket, men samtidig også til Tyskland, så Tyskland modtager også de her proklamationer og så videre, og så kan man være mere kritisk over for det. Hvis man så ser på det næste problemstilling, hvordan ser man på samarbejdspolitikken med eftertidens øjne, så kan man først kigge på bilag 8, som er en modstandsmand, Frode Jakobsens tale den 4. maj i 1985. Og hvis vi kigger på hans synspunkt på samarbejdspolitikken dengang, så kan vi se for det første, at han ikke mente, at frihedskæmperne altså de arbejdede sammen med regeringen, men han mente, at de arbejdede imod regeringen. De mente ikke, at regeringens samarbejdspolitik var det, de ønskede. For hvis vi kigger videre på et andet citat, så står der: for os var det liv og blod og vennestød, måske af sultangst var det jo meget hårdt, så man kan se, at det hele ikke var så fredeligt, og der faktisk for dem, så var der død og kamp, og hvis vi læser videre, så skriver han, at den der tør våge livet for frihed, så det de kæmpede for var frihed, så de mente ikke, at der var frihed under samarbejdspolitikken, men de mente i virkeligheden, at det var Tyskland, der tvingede Danmark til at gøre det, den gør. Det var ikke, Danmark havde ikke nogen frihed, og det var det frihedskæmperne kæmpede for i augustoprøret. Altså han så det ikke som et samarbejdspolitik, men mere en måske tilpasningspolitik, eller noget man var tvunget til. Hvis vi så kigger på bilag 1, som giver os et syn på Anders Fogh Rasmussens syn på samarbejdspolitikken dengang, så kan vi se, at han har skrevet, at vi levede i skyggen af den tyske stormagt, og tilpasningspolitikken kulminerede med den danske regerings aktive samarbejdspolitik over for tyskerne. Og det var en meget ekstrem tilpasningspolitik, som man først kunne gøre op med folkelig modstand og så videre. Og det er det, han siger, vi har gjort op med i dag, og vi prøver at forandre. Så i hans syn er det netop en opgørelse af, så gør vi op med den gamle samarbejdspolitik, som Danmark førte, og vi har muligheden for at føre en aktiv politik, og det er derfor, han mener, vi skal gøre det. Imens hvis vi kigger i den næste, i bilag 3, som er skrevet af Anna Holden Hansen og Mogens Lykketoft i den 22. i 4. 2006, så har de skrevet en kritik af Anders Fogh Rasmussens tale, hvor de siger, at vi behøver ikke at føre aktiv udenrigspolitik eller samarbejde tæt mod USA, fordi vi har ikke brug for det i dag, nu i Danmark, fordi forskellen fra dengang til nu er jo netop, at vi ikke er fastlåst til at tænke på, hvordan vi skal overleve som nation. Så de mener, at Danmark var jo nødt til at vælge en passiv udenrigspolitik og tilpasse sig. Ellers ville Danmark måske ikke eksistere i dag, eller have mulighed for at have demokrati i dag, hvis en stormagt så havde besat Danmark og ændret alle vilkårene osv. Og samtidig så kritiserer den Danmarks samarbejde med USA. Den siger, at dengang så var det naturligvis afgørende for Danmarks sikkerhed, at man havde en garanti fra USA via NATO på grund af truslen fra Sovjetunionen, men i dag er der jo ingen trussel, og derfor skal vi fokusere mere på de humanitære mål osv. Man kan så stille sig lidt kritisk til Anders Fogh Rasmussens tale, da han også, når han udtaler den her tale, så er det også for, at USA kan høre det, og derfor, når han har interesse til at samarbejde med USA, så vil han også gerne fremhæve dem i godt lys, og så videre, og han vil også tilskynde befolkningen til at samarbejde med USA, og sådan tænke, at hey, nu har vi opgjort med det passive politik, og vi vil gerne være mere aktive, og vi kan faktisk gøre noget, og vi har magt, osv. Til at opsummere på det her spørgsmål, så kan man sige, at alle de 3 kilder har noget til fælles, at de mener, at Danmark levede i skyggen af den tyske stormagt, at man skulle tilpasse sig, og man ikke
at man førte den her passive politik på grund af den store magt af Tyskland og så Sovjetunionen. Men forskellen i de tre bilag er, at altså for eksempel i bilag 8 og i bilag 1, så mener de, at man faktisk godt kunne gøre noget imod Tyskland, hvor der oprør var det, der opgjorde med det, og så videre. Imens i bilag 3, så mener de, at man ikke havde noget valg, og sådan det var 100% at man ikke havde noget valg, og det var det, regeringen var nødt til at gøre for at sikre det danske sikkerhed. Herefter vil jeg gerne diskutere, hvilke konsekvenser bruddet med neutralitetspolitikken havde for Danmark i eftertiden. Og man kan starte med at sige, at da den skulle vælge side, og den valgte USA's side, NATO og det vestlige verdens side, så har det betydet meget for Danmark, at den, og så den ændrede den sig til at gå fra at føre en passiv udenrigspolitik, og ikke blande sig i udverdenen så meget, så går den til en aktiv udenrigspolitik, hvor den faktisk går ind i andre lande, for eksempel i følgende eget materiale, som jeg har fundet, som er en artikel fra DR Nyhederne, der omhandler Danmark og Irak-krigen, hvor de siger, at det var en snævert flertal, der bestemte, at Danmark skulle gå ind i USA's krig mod Irak, og at regeringen mente, at Iraks leder skulle fjernes fra magten, at der var risiko for, at han var i besiddelse af masseødelæggelsesvåben, så det var et mål om at beskytte andre lande og fremme demokrati og beskytte verden, men så fandt de heller ikke nogen af de her våben i Irak, og det var en af begrundelser for at føre krig, og derfor stod befolkningen bagefter med mange spørgsmålstegn i forhold til det her. Og det der er sket efter Danmarks neutralitetspolitik, man har lige pludselig gået til at føre en meget aktiv politik, fordi man nu har muligheden for det, og man har øget sin militære magt, det kan man se her, og så har efter det også haft, samtidig med at man fører den her aktive politik, og går ind for demokrati og så videre, så Danmark har været fra et sådan land, som var i skyggen af et stormagt, til en, som går ind i andre lande og prøver at fjerne de store magter, som for eksempel, hvis de tror, at de har en masse ødelæggelsesvåben, så prøver at fremme demokrati, så der er retfærdighed, så der måske ikke er nogen lande som i fremtiden, som ender ligesom Danmark, som Danmark gjorde dengang. I hvert fald. Men samtidig er der altid en mistanke om, at den her samarbejdspolitik med USA ikke bare ligner den fra dengang vi havde med Tyskland. Det er ikke bare en stor magt, vi tilpasser os efter. Og man kan se i bilag 9, at Fogh prøver at forsvare det her, hvor han siger, at han deler værdier med Bush og giver udtryk for, at det er et projekt om at fremme demokrati og menneskerettigheder på verdensplan, og det er det, de arbejder for, og det er det, målene er for, så han siger, at de har fælles værdier, og det er ikke noget, man tilpasser sig. Og så kunne man også se på Danmarks deltagelse i EU, den har ikke været så stærk siden Danmark har arbejdet mere sammen med USA, end den har med EU, og det, så kunne man sige, men hvis det var en tilpasningspolitik, så kunne Danmark lige så godt indrette sig efter EU, men Danmark behøvede ikke at gå ind og være meget aktiv og gode venner med USA, men det har den selv valgt, og det er jo fordi, at Anders Fogh Rasmussen han havde samme delte værdier med Bush i hvert fald. Og så i bilag 2, hvor Danmark fremrykker tilbagetrækningen fra Afghanistan, så det er her i 2013, så kan man se, at de danske tropper trækkes tilbage fra Afghanistan, og der står, at man vil styrke den humanitære indsats, og her kan man se en overgang fra den hårde magt til den bløde magt, hvor man nu forsøger at fremme demokratiet faktisk i landet ved humanitær indsats, i stedet for faktisk at gå ind med, det har man gjort nu, men man trækker tropperne tilbage i hvert fald og fokuserer på det humanitære, så man er ikke helt sikker på, hvad for nogle mål man vil fremme demokrati, men ikke hvordan man vil gøre det. Så.
Danmark er gået fra en passiv til en aktiv politik med øget militarisering og internationalisering. På grund af stormagternes magt skulle den tilpasse sig dem og være neutral, men til sidst valgte den side. Samarbejdspolitikken i den tid er ikke set særlig positivt på. I dag har man brudt med det.